25 sekunder til start. Det er skævt topmærke og bagbordhal til start. 20 og godt lined op herude bagved. Det er bare i orden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det var i orden. Lidt mere skøde! Lidt mere hjem i skødet! Ja, og lidt mere kig også!